Pas på slag! Pas på slag! Det er bare en plastikslange. Det er bare for sjovt. Ja, det var overhovedet ikke sjovt. Hvad fanden har du gang i? Det er bare en plastikslag. Ja, det er fint. Hej. Okay. Åh, Jesus Christ, altså. Åh, åh. Husky, beklager. Det er en plastikslag, jeg laver sjov. Nej, det er ikke sjovt. Du tager det sgu køligt nok. Det er bare mig. Beklager. Det er bare mig. Åh, oh, hvor er du mange. Hvor er du bare nem. It's me. Just a plastic snake. Det er kun for sjovt. It's just me. Sorry. It's just me. I'm scared. Han er meget hurtig. It's okay, just a plastic snake. Sorry.